huset. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Come on. Se jer, der vil have Ph.D., så hør på mig fortælle. Se, jeg kan al fysik, så troede, at jeg frit kunne vælge. Men virkeligheden for bevilling er en anden nu her. Så faglig dygtighed og held kan ikke alene du mere. Jeg stiller gerne op og stripper på et bord i dag. Den bedste vin til receptionen kan jeg også klare. Jeg troede, et liv som forsker, det var fyldt med sprut og lir. Nu sidder jeg og simulerer sten, saks og papir. Forskningsrådet, de går strengere end ventet. Så vores ansøgning om penge, den blev stemplet. Hvis vi skal blive Ph.D., så har vi intet valg. Der er ikke råd til stolthed her, vi har fysik til salg. Og hvis din kæreste snakker mig i telefonen, så har jeg data, der kan overvåge koden. Der er ikke noget behov for videnskabsetikken bare. Men det giver penge nok til mig, så er jeg altid klar. Jeg er ikke for stolt til noget, bare sig hvad I vil have nu. Der er intet der er for lavt, tro mig jeg har skiftet smag nu. Men førhen sygdomme var noget jeg mente skulle kureres. Hjælper jeg nu industrien, så profitten maksimeres. Vaseline og hestekød i din bøfsandvis. Giver I et sponsorat, så skal jeg være jeres bitch. Og hvis den daglige kost den ikke gør vores fin og glad, så ring til mig, så skal jeg spase til din hundemad. Forskningsrådet, det var strengere end ventet. Så vores ansøgning om penge, den blev stemt ned. Hvis vi skal blive Ph.D., så har vi intet valg. Der er ikke råd til stolthed her, vi har fysik til salg. Og hvis du har lidt fisk og kød og fyldt konvekser, vil jeg rykke den scanne for at finde insekter. Der er ikke noget behov for videnskabelig mening bare. Men det giver penge nok til mig, så er jeg altid klar. Vil du være Ph.D., så er villig til at sluge. Førhen dårne du for meget i SU. Men forskningen den skal være noget vi kan bruge. For ellers skærer jeg alting ned her på K. Videnskabsminister kunne din mand fortælle mig, hvilken studieretning giver et job. Arbejdsmæssigt skal du vide, jeg har temmelig desperat. Så giv et ring til Robert, og han klarer det i en. Hej, jeg hedder Robert, og har et rigtig godt røntgenjob til dig. Fuck! For forskningsrådet, de var strengere end ventet. Så vores ansøgning om penge, den blev stemt ned. Hvis vi skal blive Ph.D., så har vi intet valg. Der er ikke råd til stolthed her, vi har fysik til salg. Og hvis det går lidt skidt ved internetauktionen, så har jeg et program, som sikrer millionen. Hvis du vil være Ph.D., så giv slip på dit kald. Der bliver ikke Nobelpris, jeg sætter din fysik til salg.